Tennis har fulgt rigtig meget i mit liv. Jeg vil sige, lige nu spiller vi tennis for sjov skyld og på hobbyplan, men det er helt klart musikken, der er det, jeg satser på nu, helt klart. En gang imellem spiller lidt guitar, men ikke verdens bedste på guitar. Det er helt klart stemmen, der skal styre pladen, men det kom faktisk af, at jeg var på Hard Rock Café med min søn, og der hang en masse fede guitar på væggen, og så gik jeg op og forhandlede lidt, og det var bare et spørgsmål om pris. Jeg har puttet en plain plade på, hvor jeg selvfølgelig skal stå for Frederik Fetterlein, det er klart. Hvor ser mig selv om 5 år? Altså jeg synes, det kunne være rigtig fedt, hvis det bliver en kæmpe succes, som det selvfølgelig gør. Komme ud og underholde med det. Begynde at leve af det. Fedt. Hygge mig med musikken. København, London, Paris, New York, Hongkong, Tokyo, Sydney. Jeg har sådan, det må jeg selvfølgelig ikke så sige for meget om, men sådan halv kontrakt liggende, at jeg skal være opvarmning på de store. Skal være jeg kan ikke helt røbe det, men altså, der er lavet sådan en forhåndsaftale med de store, jeg skal varme op for dem, så det glæder mig selvfølgelig rigtig meget til. Yo!